Jeg ved godt, hvad du tænker, når du ser et billede af Jeppe Kofod. Du tænker overgreb. Det er overgreb, som han bliver udsat for af medierne lige nu. Og hvis du også synes, det er unfair, så er du ikke alene. Altså, jeg har også været sammen med en på 15 år. Godt nok var jeg 16, men altså, ellers var situationen vel den samme. Når man er så ung, så kan man ikke overskue konsekvensen af sine egne handlinger. Han var jo kun 34. Jeg synes, det er spild af tid. Vi skulle hellere fokusere på muslimerne og deres barnebrude. De er helt ned til 15 år. Hvad skulle hun have gjort? Ikke bolde nogen fra Ungdomspartiet. I har godt selv hørt, ikke? Jeg har selv en 15-årig datter, og jeg ville da blive pavestolt, hvis hun havde sex med et 34-årig folketingsmedlem. Nu snakker de om, at han kan risikere ikke at være udenrigsminister mere. Altså, jeg vil ikke byde min værste fjende ikke at være udenrigsminister. Vi er jo enige om, at det er moralsk helt forkasteligt. Men hvem siger, at de mest magtfulde mennesker i samfundet skal have nogen som helst moral? Ikke nogen. Men var det ulovligt? Og det var det teknisk set ikke, så... Hvis vi lever i et land, hvor man som 34-årig ikke kan have sex med en 15-årig, som man har et klart magtforhold overfor, så er det ikke mit Danmark mere. Så har muslimerne vundet. Det er 12 år siden. Det er 12 år siden. Glem det. Glem det. Glem det. Jeg har glemt det. Jeppe, hvem? Hyt. Jeg tror, det er bedst, hvis man bare glemmer det. Vi glemmer det. Igen.